Godmorgen og velkommen i dag. I dag er det, jeg kan ikke huske hvad dag det er, mandag. Det er mandag i dag. Jeg får det der et skrueting, som jeg virkelig håber virkelig, at den passer til det her rig, jeg har rundt om, så jeg kan sætte min skærm til. Så har jeg endelig sådan det fuldendige setup til at spørge Kasper og til at vlogge med og sådan noget. Vi er på vej op til, vi går morgentur her, og vi er på vej op til kiosken for lige at købe noget yoghurt og sådan noget, fordi det spiser vi det sidste dag her til morges. Så har vi fået handlet ind. Jeg mangler stadigvæk lidt under en kilometer på med 10 kilometer, ikke? Så det vil vi lige gå, tænker jeg. Lige få noget luft og lige gå i det, ikke? Flække det, ikke? Altså, den, jeg havde ham allerede, men kun med 10 compact power, eller hvad fanden det hedder. Så det var egentlig fint nok at få en, der var lidt stærkere, men man kan ikke rigtig udvikle ham. Og han havde sådan kun og kun, men 250 var det ikke det compact power, så jeg kommer ikke til at skulle bruge ham. Det er Freja, fordi man ikke kan udvikle ham, så det var sådan lidt et lorte. Det er meget rart at have ham i højere combat, men det var lidt et lorte. Jeg håber snart på en Snorlax, eller en Aerodactyl igen, og den er fandme hisi i lidt højere. Men det var lidt et lorte 10 km, ikke det der. Nu har jeg lige blevet ringet op af TV2. Fyn, som vil lave en eller anden omkring Pokémon Go, og så skal jeg fortælle dem om det og vise dem det, og sådan noget, hvordan man spiller det og sådan noget, så det bliver spændende nok. Det var lidt, at det var politiet på Fyn, de havde været ude og sådan sige, at folk, de havde for mange anmeldelser med folk, der var listet rundt i deres haver og sådan noget. Åh, for helvede. Og jeg fatter ikke, hvordan det er, fordi du kan sagtens stå flere, altså sådan 50 meter væk fra en Pokémon. Altså det er sådan, du behøver ikke at stå sådan en meter fra den. Så jeg forstår ikke, altså enten er folk idioter eller et eller andet, men altså, det må jeg se, om jeg kan forklare, selvom det nok er for meget, tager for lang tid at forklare, men... Det bliver fucking godt, mand. Jeg har fandme håbet på, at jeg havde noget fået. Jeg har købt en Ash-kasket, den originale. Jeg har lidt håbet på, at jeg havde noget fået, så jeg kunne have den på for grinerens skyld. Men det når jeg nok ikke. Nej! Så nu skal jeg ligne en rigtig idiot på tv. Men det har jeg gjort så mange gange, det gør jeg altid. Ja, det var det, jeg gør. Hej. Hej. Så er det overstået. Det var dejligt, ja. Lidt. Akavi lidt, fordi det var egentlig lidt seriøst, men jeg tror, jeg har noget i postkassen her, mens vi har været ude at optage. Det er bare der. Jeg vil pakke det op og se, om det virker, og jeg håber fandme, de virker på. Men jeg viser det, hvis de virker på. Hvis I ikke ser det, så er det fint, de ikke passer på. Jeg har lige fundet ud af, når jeg den der monitor slår til, så er der åbenbart ikke været noget lyd. Eller ikke slået til, bare den er sættet i, så er der ikke noget lyd på deroppe på mikrofonen. Så resten af videoen her, vloggen her for i dag, der er jo ikke noget lyd. Så der kommer en lille montage nu så. Så kommer der sgu lige et billede til jer fra Drastrup. Rip min fucking mobilskærm. Og det var ikke engang... Jeg har aldrig nogensinde smadret en iPhone-skærm. Og jeg havde bare håbet på, hvis nogensinde skulle ske, at det bare kunne være et eller andet episk. Men her der var det bare, at jeg skulle have fat i min underbuks, efter jeg havde bad. Og så røg den ned. Og gik fuldstændig i stykker. Så nu skal jeg... Jeg kan ikke få den lavet nu, men jeg har fundet, at man kan stadig godt bruge den, men... Øj, det orker jeg bare ikke, mand. For helvede. Nå,
lad os komme ind til byen. Jeg skal ind og have indspillet noget til en video, en Pokémon-video, jeg skal lave. Så har jeg fundet en kasket der, en Ash Ketchum-kasket. Nu når at den der fucking lorte webshop der, de skulle være nogle pækhoveder. Så ja, jeg har fundet det hele. Man kan i det mindste stadig godt spille Pokémon Go med den. Det er det vigtigste, indtil jeg får en ny skærm, og det får jeg forhåbentlig i morgen. Jeg har aldrig smadret en iPhone-skærm. Raps, man. Ripsy raps. Fucking Magikarp i 5 km, ikke? Ej, det var det i hvert fald det med, så. Nu må det gerne stoppe. En fucking Pidgey i hvad? 350. Så er vi på vej ned til havnen. Vi er blevet færdige med at optage den sang til den Pokémon-video der. Så nu er vi på vej ned til havnen for at lige se, om der sidder nogen dernede med nogle lures. Lige at fange nogle Pokémon, inden jeg tager hjem. Ja, det er det. Jeg tænkte, at de bare er at købe Peter og Max, dem der sidder nede på havnen. Det kan jeg allerede se nu, det ikke er. Prøv at se her. Sådan der, nu er klokken sent, og jeg vil ikke gå i seng endnu, jeg skal lige nå hjem. Jeg vil i hvert fald tage hjemad, og så vil jeg gå i seng. Så jeg vil bare lige slutte vloggen af her for i dag. Fordi jeg kan lige så godt slutte den af nu, for jeg går direkte hjem i seng. Så tak fordi I så med. Jeg håber, I nød at se med. Og vi ses i morgen. Hey. Hallo PS. Jeg fangede en røvfuld Magikarp. Altså, jeg har fanget sindssygt mange. Der blev ved med at poppe nogen op. Så jeg skal bare have sindssygt mange flere candies, fordi jeg kun skal have 400 for at udvikle Magikarp. Og jeg har kun 116, tror jeg nu. 120, tror jeg, men der mangler en del endnu, men jeg skal nok nå det.